Mine er Helene Melker, og vi vil gerne fortælle jer lidt historie fra 2000 til 2010. Jeg var lige startet i firma, og det tidspunkt voksede vi fra små hundemand til fire hundemand. Vi var alle tre hjemme over kontor, så en dag til postmøde så min far. Ja, på mandag, der kommer alt med jer. Ja, og det var så det generationsskifte. Jeg fik lavet en aftale med sortering af slagget med Anders, og det blev Melgaards første partnerskab. Er I nu sikre, at det går? Ja, det var vi. Tilbage til kontoret. Helt lavet vi også ændringer. Vi indførte for eksempel alkoholpolitik og rygepolitik. I dette årti, der købte vi en stor silo ned over Brohavn rigtig billigt. Den blev meget blå og fyldt med træpille og olivensten. Desværre endte med at være en rigtig dårlig forretning. Men vi har da en flot silo. Næste gang kommer den sidste film. Glæder jeg. Moin!